Vinteren i Norge bringer med sig en unik udfordring for bilentusiaster og eksperter. Når temperaturen synker til under 20 °C, vejene er dækket af tyk snø, og svart is ligger skjult under overfladen, begynder de virkelige testene. Folk vil vide, hvilken bil kan takle slike ekstreme forhold. Hvilken teknologi skinner, når vinteren viser sit værste ansigt. I denne videoideen skal vi grave dybt ind i snøjtelsestester, sammenligne AVD og 2WD, elektriske biler mod benzinbiler, og selvfølgelig finde ud, hvor stor forskel snøddæk virkelig gør. Dette kan blive en viral hit, fordi ingenting slår dramatikken af biler, som kæmper sig frem i en arktisk snøstorm. Forestil dig dette. Vi starter videoen med dramatiske billeder af biler, som starter i en tyk snøstorm, motorlydene, som blander sig med lyden af vind, og synet af frost, som dækker frontrudene. Vi introducerer de forskellige biltyperne, vi skal teste. En klassisk benzinbil, en moderne elektrisk SUV, en sportsbil med bakhjulsdrift og en robust firehjulstrækker, AWD. Vi viser også dækkene, standard sommerdæk, helårsdæk og dedikerede snøddæk med pigger. Vi bygger spændingen op ved at forklare, hvilke tester vi skal gøre. Acceleration på snø, bremsetester på is, opoverbakketrækning i dyb snø og kanskje til og med en svingetest for at se, hvem som kan holde sig på vejen i en glat kurve. Første del af testen handler om acceleration. Her er det ikke bare kraft, som tæller, men også hvordan bilen klarer at få greb på en overflade, som næsten ikke giver friktion. AVD-biler har en stor fordel her, fordi de kan fordele kraften til alle fire hjul, men dækkene spiller også en enorm rolle. Vi viser, hvordan en bil med sommerdæk spinner hjælpeløst i snøen, mens en bil med snøddæk med pigger skytter afgårde med overraskende stabilitet. Her kan vi lægge til slow motion klip af hjul, som spinner, snø som sprutter og hastighedsmålingerne på skærmen. Dette er øjeblikket, der seeren virkelig begynder at forstå, hvor stor forskel rigtig udstyr kan gøre. Næste test, bremsing på is. Dette er kanskje den mest skræmmende delen, fordi svart is er praktisk talt usynlig og kan overraske selv den mest erfarne chaufføren. Vi sætter op en teststrækning, accelererer op til 40 km/t og bremser hardt på et islagt parti. Resultatene er chokerende. Sommerdækkene fortsætter at skli i mange meter, før bilen stopper, mens snøddækkene stopper næsten momentant. Elektriske biler, som ofte har tyngre batterier, kan faktisk have en fordel her, fordi vægten giver bedre greb, men bare hvis de rigtige dækkene er på plads. Vi viser diagrammer og data på skærmen, mens vi lader eksperter forklare, hvorfor resultatene ser ud, som de gør. Så bevæger vi os til opoverbakketesten. Her sætter vi bilene på en brat, snødet bakke og ser, hvem som kommer se op uden at spænde fast. Dette er et område, hvor AVD virkelig viser musklerne sine, fordi kraften kan sendes til det hjulet, som har mest greb. En tohjulsdrevet bil, selv med snøddæk, kan slide her, mens en godt udstyret AVD-SUV går op, som om bakken var tør. Men vi lader ikke bare bilen vinde let. Vi lægger til variabler som ekstra vægt, ulike førerindstillinger og kanskje til og med en sammenligning mellem en moderne bil og en ældre model. Dette giver seerne en følelse af, hvad teknologiudvikling faktisk betyder i praksis. En af de mest interessante delene af videoen kan være sammenligningen mellem elektriske og benzindrevne biler. Mange tror kanskje, at elbiler er dårlige i kulde, fordi batterierne mister rækkevidde. Og ja, dette er delvis sandt. Men hvad med ydelsen på vejen? Elektriske motorer giver moment umiddelbart, noget som kan være en stor fordel på glat underlag. I tillæg har mange elbiler avancerede antispindsystemer og firehjulstræk som standard. Vi viser, hvordan en Tesla Model Y præsterer mod en traditionel benzin-SUV, både på acceleration og bremsetest. Resultatene kan overraske mange, selvom rækkevidden synker i kulde, betyder det ikke, at elbilen er hjælpeløs i vinterforhold. Tværtimod, den kan være en af de bedste konkurrenterne. For at gøre videoen ekstra engagerende, inkluderer vi også subjektive indtryk fra chaufførerne. Hvordan føles det at sidde bag rattet, når bilen sklir på isen? Hvor mye tillid giver snøddæk?
Hvordan påvirker bilens tyngde og højde chaufførens følelse af kontrol? Vi filmer reaktionerne deres, lader dem dele erfaringerne sine foran kamera og klipper ind close-up billeder af hænderne, som strammer se rundt rattet, øjnene som følger vejen intenst og pusten som damper i kulden. Dette giver videoen en menneskelig dimension, som gør, at seerne kan relatere sig til oplevelsen. Selvfølgelig kan vi ikke lave en video om vinterkøring uden at inkludere nogle dramatiske øjeblik. Kanskje vi har en bil, som næsten spinner ud i en sving. Eller en chauffør, som må justere strategien midt i testen, fordi forholdene ændrer sig. Disse uventede øjeblikkene giver nerve til videoen og får folk til at se videre. Vi kan også bruge dronebilleder for at vise landskabet og bilene ovenfra, noget som giver en episk følelse af størrelse og fare. Til slut afslutter vi videoen med en opsummering. Vi viser de harde fakta. Hvilke biler præsterede bedst? Hvor stor forskel gjorde dækkene? Hvordan påvirkede vinterforholdene elektriske biler sammenlignet med benzinbiler? Vi kan lage en tabel eller graf, som opsummerer alle resultaterne, og kanskje til og med rangere bilene fra bedst til dårligst. Vi giver også seerne nogle praktiske råd. For eksempel, at rigtig dækvalg ofte er vigtigere end hvilken drivlinje du har. Og at moderne antispindsystemer kan hjælpe mye, men ikke kan trylle bort fysikkens lover. Vi afslutter med et sidste, uforglemmeligt billede. Bilene, som kører af gårde i solnedgangen, med snøen glitrende rundt dem, og en voiceover, som siger noget i retning af: når vinteren virkelig sætter dig på prøve, er det ikke bare bilen, som må være klar, det er også du som chauffør. Dette giver videoen en stærk slut og efterlader seerne med en følelse af både inspiration og respekt for de harde vinterforholdene. En slik videoidé har alt som trængs for at gå viralt på YouTube. Spændende indhold, dramatiske billeder, praktiske tips og et tema, som mange kan relatere til. Enten det er folk, som bor i kalde områder og trænger at vide, hvad som fungerer, eller bare nysgerrige bilfans, som elsker at se biler presses til yttergrænserne, vil denne typen video fange opmærksomheden og skabe diskussion. Og kanskje inspirere nogen til at tage en ekstra tit på dækkene sine før næste snøstorm.